Claus, hvad drømmer du egentlig om? Altså så mentalt? En ny carport. Mit navn er Jørgen, og jeg er formand her i den lokale idrætsforening. Det mentale betyder bare alt i sport. Ja, det bliver så op på mit kontor! Men så mentaltræner koster kassen 600 kroner ja. I timen! Men så fik jeg den geniale idé. Virkelig mærkelig. Hypnose? Når jeg knipser, så er du ikke længere Per, men Jeanette Ottesen. Næste! Kom så! Op, ikke løb, men skynd dig! Det kan da godt give lidt udfordringer i hverdagen. Ej, hvor er det flot! Jeg er held og lykke med det. Så flot som vores lille handkat! Jeg har godt nok lidt ondt i hovedet i aften, skat. Per, tag dog din egen cykel! Hej, Tessa! Men på banen! I svømmer bare i forvejen, drenge! Jeg får en enkelt lille klage, men det er jo ikke noget, som jeg ikke kan håndtere. Jørgen! Giv mig Per tilbage! Så havde jeg bare en lille og stille og rolig snak med Pers kone. Kanin. Og inders inden, så forstår Pers kone godt, at jeg har gjort det rigtige. Så vi klarer os. Støt lokalsporten til bedre træningsforhold, når du tanker og betaler med OK-kortet eller med OK's app, der gør det nemt at tanke, vaske og parkere.